Den ældste hedder Ib. Han er mekaniker og bor på Fyn. Og den næste ældste, det er Donna. Hun bor nu i Jylland. Og hun er gift med en dyrlæge. Tandlæge. Ja, og så er der Ernst. Han er skolelærer i Aalborg. De er snart spredt for alle venner, så det er jo ikke så tit, man ser dem. Det er nok.